Andreas Hansen, vi står lidt og evaluerer på 2017-sæsonen. Hvordan er det gået for dig? Jamen, jeg synes egentlig, det er gået meget godt. Selvfølgelig er det, det har været et hårdt år med lidt nedtur og lidt optur også. Men jeg synes egentlig, at sæsonen har været meget god, og jeg er kommet godt igennem. Og jeg er bare glad for at have en sæson, hvor jeg ikke har været skadet eller noget af det andet. Men jeg synes, at sæsonen er gået godt, og jeg får kørt nogle stabile heats og vist, at jeg faktisk godt kan have den fart til at være med i top 10 i hvert fald. Vi stod lidt og snakkede om det her med, hvad er det, der gør, at man kan tage det sidste skridt, så man kan komme op og være med helt op, hvor det er sjovt hele tiden? Ja, jamen, altså, jeg har min egen teori om, at hvis man gør sit arbejde uden for crossbanen, så kommer resultaterne også på crossbanen. Hvad er det for noget arbejde helt præcis, som du gør mest i? Jamen, her forleden har jeg faktisk lige købt en ny mountainbike, og jeg synes, det er en utrolig sjov måde at øge sin træningsform med, og cykle sammen med de andre, og ud og løbe nogle lange ture. Og det skal selvfølgelig gøres endnu mere hen over vinteren, for at være klar til næste år. Jamen også fordi vi snakkede lidt om det her med, at du har jo for eksempel fået at vide en milliard gange, hvordan du skal komme igennem i sving osv. Så et eller andet sted, så har du efterhånden en bred palette af viden, der gør, at man et eller andet sted kan begå sig. Så er det måske egentlig nu med rutinen, man skal begynde at så sætte det lidt sammen, som man synes, at det fungerer for mig det her, og det er ikke bare noget, folk de siger, man skal gøre? Ja, som du selv siger, så har jeg sgu fået at vide nok gange, hvordan man kommer rundt i et sving, og hvordan man tager et hop eller et eller andet. Det er mere der med at sætte det hele sammen, og få det hele indført, og få det hele sat sammen, både teknikken og både farten. Og så selvfølgelig ikke for at lægge et pres på dig, men kunne det være en medalje til næste år, hvis du får det hele til at fungere, som du siger? Du har haft en sæson uden skade, og det gør altså også, at man flytter så meget, fordi din forrige sæson, det var godt nok hat og briller. Ja. Jamen, det ved jeg ikke. Det må vi se til næste år, men jeg vil i hvert fald gøre mit for at gøre det endnu bedre end i år, hvor jeg slutter som 8, hvilket er et virkelig godt resultat for mig selv, synes jeg. Og stadigvæk KTM? Ja, stadigvæk KTM.